Det hele startede i 1400-tallet, hvor de såkaldte europæiske invasioner begyndte. Derudover koloniserede spanierne og portugiserne store områder af Syd- og Mellemamerika. Formålet med de spanske ekspeditioner var at finde store mængder guld og erobre lande. Måden de erobrede de uopdagede lande var, at de plantede et flag på jorden og gennemgik en traditionel oplæsning af et dekret fra den spanske konge. Den spanske konge indførte begrebet encomienda, som var hovedretten over et større område og retten til at opkræve skatter i området og bruge den indianske befolkning som arbejdskraft. Mange lande kunne ikke importere varerne, så derfor var det en af grundene til, at koloniseringerne startede. Altså, et lands rigdom ville derfor altid være på bekostning af andre lande, fordi ædelmetallerne var begrænset rundt om i verden. Merkantilisterne mente, at høj handel og stor produktion ville gøre et land magtfuldt. Merkantilisme handler også om, at der er større afgifter, når der skal importeres. Så det handler om, at der skal være større eksport og mindre import. Det er en husholdningsøkonomi på statsniveau, så det handler om, at man kan blive større, hvis man tager fra andre. Derfor hænger det sammen med kolonier. En af konsekvenserne ved Spaniernes organisering var, at befolkningstallet i Amerika faldt med 90%. Årsagen til det var, at europæerne havde mange sygdomme, som indianerne aldrig havde været udsat for. Deres immunforsvar var f.eks. ikke rustet til at bekæmpe sygdomme som syfilis, mæslinger og forkølelse, da indianerne aldrig havde været i kontakt med europæerne. Så er vi nået til en kritik af indianerne, og den person, der har skrevet beretningen, er Bartolomeo de las Casas, og han var præst og faktisk tidligere slaveejer i den nye verden, før han blev præst. Men det, der sker, det er, at han efterfølgende skifter holdning i forhold til slaveri generelt og indianerne også, og han bliver faktisk en forkæmper for undertrykkelsen, man kan sige forkæmper for de indianske folks rettigheder. Og han kæmper meget imod slaveri og undertrykkelse af de indianske folk. Beretningen den er skrevet i 1542, og det er ligesom et uddrag af de la Casas beretning, der hedder en kort beretning om Vestindiens tidlige udvikling. Den er selvfølgelig oversat til dansk. Noget om teksten indhold, altså hvad den sådan handler om, det er, at indianerne bliver beskrevet som skyldige og samtidig fredsommelige mennesker, der altså lever et simpelt liv. Beskriver det meget positivt, og han siger, at de er renhjertede og modtagelige for den katolske lære, så han siger også, at de gerne vil tage den kristne tro til sig. På den anden side kan man sige, at han beskriver spanierne som sultne rovdyr, som ulve og løver. Han siger også, at de ødelægger og tilgængeliggør alt, hvad de ligesom får fat i. Han nævner også i løbet af beretningen, at spanierne tog indianere til slaver, og mange af dem blev ligesom dræbt under krig og den hårde fysiske arbejde, som spanierne udsatte dem for. Han beskriver også, at de blev behandlet værre end dyr, og at det ligesom hele grunden til, at koloniseringen begyndte, var, at spanierne var begærlige og ude efter guld og rigdom. Og det er ligesom det, han kritiserer. Det, man kan sige om kilden, det er, at det er en primær førstehåndstekst af de la Casas, hvor de siger, at han selv har været til stede, da han har set de her ting med en egen øjne. Og ja, han siger også, at det er ting, han har været direkte vidne til. Det er en primær tekst, beretning, fordi det ligesom er et uddrag af de la Casas egen beretning, og er skrevet samtidig med begivenhederne, han har oplevet. Det man kan sige om tekstens tendens, det er, at han har ligesom en tendens til at overdrive sine forklaringer og beskrivelser, når han beskriver indianerne. Han siger, at de er meget uskyldige, lydige, trofaste og uden budskab i deres sind. Samtidig med, at han også er lidt ekstrem i sin beskrivelse af spanierne. Han ligesom beskriver det som sultne ulve, som kun skaber død og ødelæggelse og smerter for alle andre. Så man kan se, at han har ligesom en klar holdning, og han overdriver
beskrivelserne set i forhold til andre kilder. Ja, han virker på det på en ret sort-hvid. Men på den anden side kan man også sige, at hans person er troværdig, fordi at han ligesom tidligere har været spansk bosætter og plantageejer, og han drev slaveri selv, før han blev præst. Og dermed ligger der også en klar fordel i at være slaveejer og man kan sige undertrykke indianerne, så økonomisk fordel, men alligevel skifter han holdning og bliver fortæller for indianernes rettigheder. Ja. Og der er også nogle andre kilder, der viser, at så uskyldige har indianerne ikke været. Et af eksemplerne på en af disse kilder kan være menneskeofring blandt aztekerne, som er skrevet af José de Acosta. Her beskrives ligesom et offerritual fra aztekernes side, hvor det er, at de offrer til deres de offrer mennesker, indianer fra andre stammer, til deres solgud, hvor det er sådan en rimelig blodig offring, med halshugning og ja, altså, hvor det bare er blodigt, og man kan sige, at det ligesom strider imod de la Casas forklaring om, at indianerne er på den måde meget sarte sjæle og ikke kunne gøre en flue fortræd. Ja, det var et af eksemplerne. En anden artikel, vi har taget fat i, er Christian den 7. kongelige forordning om slavehandel. Den her er jo et officielt brev fra kongen, der blev sendt til plantageejerne i de danske plantageejere på de vestindiske øer, om at de skulle, hvor det er, at formålet med den her tekst her, er at få plantageejerne til at købe mange slaver, så det er, at de kunne spare penge på det i slutresultatet. Altså købe så mange slaver nu, så det er, at de bare kunne være selvforsynende med slaver, ved at slaverne får børn, og så bruger de dem som slaver. Ja, den var skrevet den 16. maj 1792, og ja, altså det er egentlig bare det brev. Man kan sige, at det er et officielt brev, og derfor er det meget sådan der, altså det er meget, hvad kan man sige, repræsentativt for, hvordan tankegangen var dengang, i hvert fald for Danmarks side. Man kan sige, at tendensen i den her kilde, det er, at altså man vil have så mange, få plantageejerne til at købe så mange slaver, så de kan slippe billigere fra det i eftertiden. Og på den side kan man også sige, at afslutningen på slavehandlen måske ikke var, det nok ikke grundlæggende var på grund af, at man havde et empatisk menneskesyn, men mere økonomisk orienteret, hvilket kan vise, at det nok var en generel mentalitet hos de vestlige kolonister. Så dermed kan man sige, at koloniseringen har været en mørk tid for verdenshistorien, hvor man kan se, at mennesker har været rigtig kyniske, blandt andet fordi, at det meste har handlet om økonomi. Ja, og så har det også handlet en del om indtægter, altså også afskaffelsen af slaveriet har handlet om, hvor større indtægt kan få frem for, hvordan man behandler mennesker. Så også det, at man har afskaffet slaveriet, har handlet om penge og økonomi frem for behandling af andre mennesker. Så